så tror jeg, vi er færdige for i dag. I pakker sammen. Simon og Frederikke, det er jer, der fejrer i dag, ikke? Og Dennis, du husker lige din stol i dag, ikke? Jeps. Husk lige stolen alle sammen, ikke? Så jeg kommer ud herfra. Så ses vi bare i morgen. Hej. Er den god? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Hvorfor sådan noget? Jeg har masser af tid, så jeg skal ikke rigtig noget. Ja. Så Ja. Jeg skal gå og kigge lidt. ja, det er så dejligt, at der er så meget tid dernede. Ja. Hej. Jeg skal ind i babybilen. Ja. Kommer du på arbejde, eller? Jo. Jamen, jeg er jo lærer, så jeg har masser af tid. Hej. Hej, jamen, hvad laver du så ellers? Jamen, jeg er skolelærer. Så... Skolelærer? Ja. Klokken er jo 12, hvad laver du her? Vi er jo tidligt fri, så... Hold da op, man skulle have været skolelærer, hva'? Ja, det er et godt job. Hej. Hej. Kan jeg ikke sidde imellem?